Velkommen til åbent samråd i Finansudvalget med forsvarsministeren om ekstraordinære udgifter relateret til den direkte håndtering af covid-19. Og samrådet er indkaldt af Troels Lund Poulsen, som også får mulighed for at motivere det som det første. Værsgo, Troels. Tak for det, og tak for muligheden for det her samråd omkring aktstykke 110, som jo handler omkring en tilslutning til at bruge flere penge i forhold til covid-19. Og i den forbindelse så jeg har også stillet et spørgsmål om, hvilke mindre udgifter der har været på Forsvarsministeriets paragraf, som følger covid-19, og det svarer ministeren, at det er ikke muligt at opgøre. Og det synes jeg sådan set kunne være ret interessant nu at få belyst i forhold til den økonomi, der generelt er på Forsvarsministeriets område, og den orientering, der i sidste uge var af Forsvarsforligskredsen, om at der nu skal være flere udgifter fra 2022 og frem. Indtil videre skønnes det at være 500 millioner kroner, og det er jo så en diskussion, vi kommer til at vende tilbage til, og det er jo selvfølgelig heller ikke en del af det her aktstykke. Men mit synspunkt er, at jeg forstår ikke, hvad man kan opgøre mere udgifter, uden at også kan sige, hvad der har været af mindre udgifter. Det kan være aflyste øvelser, det kan være mange andre ting, som der jo givetvis også har været i løbet af den periode, som vi taler om. Tak til Troels Lund Poulsen. Så er det forsvarsministeren. Værsgo. Tak for det. Og jeg vil som altid starte med at takke for invitationen til samrådet i dag og muligheden for at redegøre for Forsvarsministeriets indsats i relation til covid-19. Hvis der er aspekter, jeg ikke kommer ind på her på samrådet, vil jeg opfordre udvalget til at følge op på spørgsmålene skriftligt. Forsvarsministeriet har bidraget til den direkte bekæmpelse af covid-19 i samfundet. Efter anmodning fra andre myndigheder har Forsvaret, Hjemmeværnet og Beredskabsstyrelsen med dags varsel sat ind, når behovet er opstået. Forsvaret har blandt andet understøttet et covid-19 callcenter og testcentre. Helt aktuelt er støtten til landets test- og vaccinationscentre øget yderligere for at bistå med tredje stik samt afhjælpe presset på testcentrene over jul og nytår. Det er opgaver, som ligger uden for Forsvarets normale opgaveportefølje. Derfor vil jeg også benytte lejligheden her i dag til at takke medarbejdere i Forsvaret, Hjemmeværnet og Beredskabsstyrelsen for deres dedikerede indsats og for at stille op, når det gælder. Det understreger det samlede beredskabsstyrke og afgørende rolle i at understøtte vigtige samfundsmæssige opgaver. Under normale omstændigheder dækkes Forsvarsministeriets udgifter af de myndigheder, som har anmodet om assistance. Under covid-19-pandemien er de ekstraordinære udgifter til bekæmpelsen af covid-19 dog finansieret med en direkte opskrivning af Forsvarsministeriets bevilling, som det har været praksis på andre ministerområder. Det skal ses i sammenhæng med, at bistand til bekæmpelse af covid-19 alternativt vil ske på bekostning af Forsvarsministeriets øvrige opgaveløsning. Det er det, som udgifterne i indeværende aktstykke handler om. Covid-19-pandemien har påvirket Forsvarsministeriets økonomi på forskellige vis. Der har været mere udgifter, blandt andet på grund af stigende priser på materiel. Der har selvfølgelig også været mindre udgifter, blandt andet på grund af aflyst rejseaktivitet. Jeg vil dog bemærke, at covid-19-pandemien har udviklet sig i løbet af 2021, hvor samfundet har været åbnet i forskellige grader. Forsvaret har tilpasset sine aktiviteter løbende i op- og nedgående retning, hvor det har været muligt. Mens Forsvarsministeriet registrerer formålet med specifikke udgifter, registreres den underliggende årsag til hvert enkelt mere eller mindre forbrug ikke. En del af udgifterne kan henføres direkte til covid-19, såsom indkøb af værnemidler. Det er dog ikke muligt at lave en samlet opgørelse over de konsekvenser, covid-19 har haft for Forsvarsministeriets økonomi. Det forstår jeg også af tilfældet andre steder. Jeg håber, at Finansudvalget vælger at tiltræde aktstykket, også ud fra en betragtning om, at Forsvarets bistand til håndteringen af covid-19 ikke står i vejen for Forsvarsministeriets øvrige opgaveløsning, heller ikke fremadrettet. Tak for ordet. Tak til forsvarsministeren. Så går vi over til spørgerunden, og i første omgang er det indkalder Troels Lund Poulsen. Værsgo. Tak for det, og tak for besvarelsen. Det, som jeg ikke helt forstår, det er, at man kan godt opgøre, hvilke ekstra udgifter man har i forhold til covid-19, men man kan ikke opgøre mindre udgifterne. Hvorfor er det, man ikke kan det?
Forsvarsministeren. Det handler om, at Forsvarsministeriet inden for det enkelte finansår har mulighed for at omdisponere driftsbevilling på tværs af ministerområdet, når der opstår mere eller mindre forbrug i styrelser og underliggende myndigheder. Og således foretager Forsvarsministeriet løbende tilpasninger med henblik på at sikre, at de tildelte driftsbevillinger i finansåret prioriteres og anvendes i forhold til Forsvarets generelle opgaveløsning. Og derfor registrerer de altså også, og det sagde jeg også i min tale, registrerer ikke den underliggende årsag til hver enkelt forbrug yderligere forbrugte krone, eller hver enkelte yderligere mindre forbrugte krone. Ubrugte midler, de omprioriteres inden for ministerområdet, og derfor kan jeg ikke oplyse, hvad enkelte uforbrugte kroner det skyldes. Og der er altså ikke lavet det her overblik over hvor man så kan tage et samlet udtræk af, hvad mindre forbruget skyldes. Tak for det. Troels Lund Poulsen. Tak for det, og jeg hørte også godt svaret. Men vil ministeren så skabe det overblik? Fordi det synes jeg jo nok er en god idé, at man får skabt et overblik over, hvilke mindre udgifter man har. For ellers så kan man jo stå i den situation, at man potentielt bruger mindre udgifterne i covid-19 til at finansiere forsvarsforlisaftalen, og så står man med et større økonomisk problem senere. Forsvarsministeren, værsgo. Det vil jeg gerne spørge administrationen på området om, men jeg må også sige, at det, der er vigtigt for mig, det er jo, at det hele ikke kommer til at gå op i administrationen. Vi står med rigtig mange udfordringer på Forsvarsministeriets område, og der er det selvfølgelig vigtigt, at medarbejderne ikke bare skal sidde og lave opgørelser for opgørelsernes skyld. Det har også historisk været sådan, at Forsvaret og Forsvarsministeriet har kunne opgøre mere og mindre forbrug og haft muligheden for at disponere inden for egen ramme. Så jeg har den tilgang, at det vigtige er at løse opgaverne. Det vigtige er, at der netop er en fleksibilitet, og at vi ikke binder medarbejderne så stramt, og selvfølgelig, at vi ikke at det ikke kommer til at være store administrative byrder at skulle lave det overblik. Men jeg spørger gerne, og derfor vil jeg måske også opfordre til et skriftligt spørgsmål på det her. Jeg spørger gerne, hvad det vil kræve at lave det overblik. Tak for det, Troelsen Poulsen. Men det skal jeg gerne også stille skriftligt. Altså, ministeren siger, at man skal ikke bare lave opgørelser for opgørelsernes skyld. Det tror jeg, det er sund fornuft. Det kan jeg sådan set ikke være imod, at man bruger det sunde fornuft. Men det her, det handler jo om, at der potentielt har været meget lavere udgifter til en lang række aktiviteter på Forsvarsministeriets område. Og derfor er det jo ikke helt, synes jeg, urimeligt, at man gerne vil have et overblik over det. En ting er, at man kan sige, hvor mange penge man har brug for yderligere. Noget andet, det er jo så, har der været aktiviteter, som ikke har været afholdt, som har betydet et lavere forbrug, som man så har omdisponeret til andre ting. Og når jeg spørger om det, så er det også fordi, at vi står over for en meget alvorlig situation ved, at forsvarsministeren jo har sagt, at driftsudgifterne i 2022 skyndes til at være 500 millioner mere end det, der var fastlagt i forhold til forsvarsforlisaftalen. Så det er jo i det her aspekt, spørgsmålet skal ses. Forsvarsminister. Ja, altså jeg kan ikke sige, at der har været meget lavere udgifter. Det kan jeg ikke sidde her og sige, fordi det kan vi ikke entydigt dokumentere. Nogle steder er det klart, at der har været aflyste aktiviteter, men en række af de aktiviteter, der har man jo lavet planlægningen og dermed også haft store omkostninger på det. Omvendt så har der været øvelser og så videre, der har været afholdt, der har været udsendte, hvor der har været mere omkostninger. Der har været et massivt øget pres på at skulle sikre, at vores soldater ikke blev syge. Så der har også været mere udgifter i forhold til det her. Og bare sådan noget som at have folk i karantæne, inden de skulle på internationale missioner, har jo været en mere omkostning, både på lønkroner og på faciliteter. Så jeg kan ikke sidde her og sige, at der
bare entydigt har været markant færre udgifter på det her område. Og det er også det, jeg prøver at sige i forhold til rammen, at sådan har det altid været, også under tidligere regeringer, at man har haft muligheden for at disponere, så frem noget har kostet mere, noget har kostet mindre. Og jeg tror bare, man skal passe på med, og det er jo sådan en politisk betragtning, at vi ikke binder vores systemer så hårdt, at der heller ikke er den mulighed for at træffe beslutninger, når der er noget i samfundet, der rykker sig. For det skal helt så sige, at det er der i særdeleshed på Forsvarsministeriets område, hvor der pludselig kan opstå kriser, der kræver, at man sætter yderligere til, og der kan være noget, der kræver, at man, at man sætter mindre til. Og på den måde er gyngerne og karusellerne jo meget, en meget god metafor her. Så bare lige for at knytte et par kommentarer til det her med mere omkostningerne, eller de her øgede driftbevillinger, som jeg også har redegjort på, for på et forligskredsmøde. Det synes jeg egentlig giver god mening også, bare lige at bruge et par minutter på her. Fordi det handler jo om, at vi grundlæggende fra politisk hold har skruet et forlig sammen, hvor vi har haft rigtig stor fokus på, at anlægsudgifterne skulle stige, og der er et stort overskud på anlægskontoen, men vi har ikke, og det mener jeg jo, at vi alle sammen bør tage til efterretning, vi har ikke sørget for, at driften fulgte med. Vi har været så entydigt fokuseret på at købe nye kapaciteter, men haft mindre fokus på, at det jo kræver en stor driftorganisation, når man skal anskaffe nye kapaciteter. Eksempelvis i udbudsorganisationen, udbudsjurister, hele indkøbsorganisationen, og faktisk også på den anden side af indkøb af nye kapaciteter, hvor det stiller gevaldigt store krav til medarbejdere og uddannelse, når man så har fået kapaciteterne. Og det er jo, som jeg også sagde på forligskredsmødet, en læring, jeg synes, vi skal tage ind, i hvert fald, når vi planlægger næste forlig, for der kommer helt sikkert også til at være politikere, og jeg siger ikke, at jeg selv ikke kommer til at gøre det samme, men der har et stort fokus på, hvad skal vi købe af nye kapaciteter, og hvor meget større volumen kan vi få, og mindre fokus på, at der altså er medarbejdere, der skal implementere det hele, der er medarbejdere, der hver eneste gang, at der skal anskaffes noget nyt, skal trække læsset. Så det er jo det, at det regnestykke, det handler om. Tak for det. Inden jeg lige giver ordet tilbage til Troels Lund Poulsen for en sidste opfølging her, så vil jeg sige, at nu åbner jeg også for øvrige, og jeg har både Christoffer Melson og Mogens Jensen indtegnet på talerlisten, og det er som det plejer at være i Finansudvalget, at man får lov til at lave en opfølgning på sit spørgsmål. Og det, det siger jeg bare for at annoncere, at hvis man så stiller et nyt spørgsmål, så går jeg væk fra den praksis, men følger faktisk den praksis, at hvis man har en opfølgning på det spørgsmål, man har, så har man mulighed for at komme tilbage, inden vi går videre i talerækken. Nå, tilbage til samrådets indkalder Troels Lund Poulsen for en sidste runde her, inden vi åbner for andre. Tak for det til formanden. Tak for de forskellige bemærkninger og svar. Altså, i forhold til forsvarsforliget og det skred, der nu er kommet i forhold til den aftale, der blev lavet, det tænker jeg, vi tager på et særligt samråd. Så det skal vi nok vende tilbage til. Den serviceoplysning kan jeg give. Det vil vi også glæde os til. Det andet, som ministeren siger, at tidligere regeringer har gjort og alt muligt andet, det er jo godt, at tidligere regeringer har gjort noget, som ministeren synes er klogt. Det, jeg bare optager, det er sådan set bare oplysning til borgerne om samfundet. Det er derfor, jeg sidder her. Det er for at finde ud af helt præcis det, jeg vil kalde økonomistyring. Det er det, som min interesse er for i forhold til at finde ud af, hvordan mindre udgifter bliver opgjort. Jeg tror, hvis man sammenligner med for eksempel en privat økonomi, så tror jeg ikke, man slapper sted med at sige ned i sin bank, mindre udgifterne, dem kan jeg ikke lige forklare. Jo, der er nok nogle banker, der vil være glade for det. Men jeg tror generelt gerne, at de vil have, hvor mange penge man bruger, og hvad de bliver brugt til. Så det er jo sådan set derfor, vi beder om at få en større synlighed i forhold til mindre udgifter. Og jeg kan så sige, jeg har jo så heller ikke et bevis for, at der har været mindre udgifter. Hvis jeg havde det, så havde jeg jo sådan set nok også fremlagt det bevis, så der må jeg jo også krybe til korset og sige, det kan jeg jo ikke dokumentere. Jeg synes bare, der er meget, der taler for, at der kan være mindre udgifter. Så kan der være andre ting, der går den modsatte vej, og det er jo derfor, jeg synes, det er fint, at vi kan få det på et oplyst grundlag. Og derfor vil jeg så også vende tilbage med et par yderligere skriftlige spørgsmål som opfølgning på det, som ministeren bad om. Vores ærne er sådan set bare, at vi får en større gennemsigtighed i forhold til de udgifter, der er. Og ikke mindst også, hvis der er mindre udgifter,
hvad er de udgifter, hvad har det så været årsag til, at man har haft mindre udgifter? Og så kan man jo så se på, når der har været mindre udgifter i det omfang, der har været det, hvor pengene så er gået hen, fordi at pengene er blevet brugt inden for den samlede ramme. Tak for det. Forsvarsministeren. Ja, altså det er jo en helt reel diskussion, at man gerne vil have større specifikationer på økonomiopgørelserne. Som minister synes jeg er ansvarlig for at finde ud af, hvor mange ressourcer vil det så kræve at lave de yderligere specifikationer. Jeg synes jo egentlig, at vi har en fin fælles agenda i Folketinget, der handler om, at vi ikke skal detailstyre vores systemer mere end højst nødvendigt. Og derfor synes jeg også, at det her med at finde ud af, hvor meget vil det så kræve, hvor mange medarbejderressourcer vil det kræve at skulle lave de her opgørelser, det er væsentligt. Men jeg er sådan set ret ked af det over, at det her skal blive en diskussion om hvorvidt vi og Folketinget kan tilslutte sig et aktstykke, der skal sikre bekæmpelse af corona fremadrettet. Fordi det er jo, vi står i en dybt alvorlig situation lige nu, hvor der er behov for, at der kommer folk ud og hjælper, og hvor Forsvarsministeriet har noget ganske særligt at bidrage med. Og derfor synes jeg, det er helt fair at have en teoretisk diskussion om, kan man få flere undersøjler på sin Excel-ark. Men jeg synes, måske det er lidt trist, at det skal blokere for at vi kan få kanaliseret midler ud, der skal hjælpe i bekæmpelse af corona, som lige nu er et meget, meget alvorligt problem. Det giver anledning til en opfølgning, Troels Lund. Jamen bare for, at det er helt tydeligt. Altså, forsvarsministeren må gerne sidde og true med, at hun synes, at det er mærkeligt, at Venstre ikke bare stemmer ja til det her aktstykke, uden at vi har lejlighed til at stille spørgsmål. Venstre har sådan set ikke noget imod, at forsvaret gør en stor indsats. Det synes vi kun er godt. Jeg vil bare advare ministeren mod at bruge den retorik. Det er ministeren, der har ansvaret for det budgetskred, der nu har fundet sted på mindst 500 millioner i 2022, og højst sandsynligt også mere fremadrettet. Det vender vi tilbage til. Og at vi så beder om at få at vide, hvorfor man ikke har styr på økonomien i forhold til mindre udgifter, at det fører til, vil jeg sige, et meget flabet svar om, at nu sidder man og forlanger noget, som man godt ved, man ikke kan få. Det har jeg overhovedet ikke basis for at konkludere. Jeg troede sådan set, at man havde styr på økonomien, og også havde en økonomistyring, der var mere velfungerende end den, som der så bliver åbenbart nu. Det er dybt beklageligt. Det må vi jo tage i en anden sammenhæng. Og de skriftlige spørgsmål, som jeg så stiller, kan jeg så også allerede oplyse nu. Dem har jeg sådan set heller ikke tænkt mig, at de skal have opsættende virkning. Så det kan ministeren være helt tryg ved. Men jeg kan love, at der kommer en lang række spørgsmål, og jeg kan også love, at det her bliver taget op på et møde i forsvarsforligskredsen og andre samråd. Ministeren? Jamen, jeg svarer altid gerne på spørgsmål, skriftlige såvel som mundtlige. Det, jeg bare konstaterer, det er, at den her opgørelse er heller ikke lavet på andre områder, hvor Finansudvalget har tilsluttet sig aktstykker. Og det er jo, fordi det er en svær opgørelse at lave det her med mere forbrug og mindre forbrug. Og jeg er ikke i dag i stand til at sige, at der har været et mindre forbrug. Fordi det er der ikke, som sagt, noget overblik over. Der er noget, der har kostet mere, der er noget, der har kostet mindre. Man kan ikke entydigt sige, at coronapandemien har betydet, at der bare har været et markant lavere ressourcetræk. Eksempelvis har vi haft soldater, der skulle i karantæne i flere uger, før de skulle sendes ud på mission. Det har kostet lønkroner, det har kostet isolationsfaciliteter. Det har haft stor betydning for den måde, at vi har haft udsendt det på, hvor den måde, de har skulle indrette sig. Det har haft stor betydning i forhold til transporten, hvor man eksempelvis har kunne bruge almindelige civile fly, hvor man har måttet transportere på anden vis. Og omvendt har der været rejseaktivitet, der ikke har været gennemført. Eksempelvis har administrative medarbejdere rejst markant mindre. Så der er noget, der er gået op, men der er også noget, der er gået ned. Jeg kan bare ikke entydigt sige, at der har været et mindre forbrug. Det har jeg ikke belæg for at sige på baggrund af den faglige rådgivning, jeg får fra ministeriet. Tak for det. Så er det Christoffer Aagaard Melson. Værsgo. Ja, tak for det. Jeg vil sige, at man bliver ikke mindre bekymret for økonomistyringen, som forsvarsministeren står for, når man sidder her i dag. Altså,
Jeg var kommunalpolitiker indtil i foråret, hvor man som det naturligste i verden, ned på institutionsniveau, sagtens kunne trække en oversigt over, hvad havde man brugt mere penge på i år, og hvad havde man brugt mindre penge på sidste år. Ud fra det, så skulle man selvfølgelig have den kompensation for de ekstra udgifter, der har været ved corona. Og det har jeg altså aldrig nogensinde hørt om, skulle være en stor administrativ bøvl at lave sådan en opgørelse. Og det var det helt naturligt, det man gjorde i en kommune i hvert fald, for at tage den her debat. Det gør man så ikke i forsvaret til synlagene. Og det kan måske være med til at forklare, at det jo så først var her allersidst på året, at ministeren pludselig fandt ud af, at der manglede 500 millioner, var et kæmpe hul i kassen, efter vi hele året var blevet forsikret om, at der var fin styr på økonomien i Forsvarsministeriet. Jeg vil stille et meget simpelt spørgsmål til forsvarsministeren, hvis hun hører det. Ja, at det er, at... Altså for eksempel nu er der jo blevet aflyst en lang række øvelses- og uddannelsesaktiviteter på grund af corona i forsvaret. Hvordan disponerer man? Og der er jo ingen, der siger, at forsvaret ikke skal have frihed til at disponere, men hvordan kan man disponere, om der er råd til at få gennemført de udskudte uddannelses- og øvelsesaktiviteter i fremtiden, hvis man ikke ved, hvilke mindreudgifter der har været ved at ikke at gennemføre dem? Forsvarsministeren. Jamen, det er jo sådan, at enhver soldat ansat på Forsvarsministeriets område har en uddannelsesplan, og der, den er jo så blevet skubbet, og nogle af de her øvelser er blevet skubbet som følge af covid-19, så de skal jo så afholdes senere, så man kommer igennem den uddannelsesplan. Men bare for at give et eksempel på noget, der har været en massiv øget omkostning, og dermed også gå op imod den her præmis om, at der bare har været et mindre forbrug, så rengøringsudgifter, og det tror jeg sådan set alle områder deler. Rengøringsudgifter har været en meget, meget stor del af corona for at sikre, at folk ikke blev smittet. Og der har Forsvarsministeriets område, modsat mange andre områder, har jo ikke haft mulighed for hjemmearbejde i samme omfang. Fordi der netop er tale om nogen, der enten er mødt ind for at understøtte coronaindsatsen, eller nogen, der har skulle træne til internationale missioner og forberede sig til andet, der er det jo stillet store krav til den del. Så derfor kan jeg ikke her sidde og sige, at der bare har været mindre udgifter, selvom det jo er rigtigt, at der er nogle, altså eksempelvis kurser for nye hjemmeværnsfolk har været aflyst. Men de kurser skal de jo så på senere hen. Så det kan godt være, at der har været nogle færre samlet set, der går igennem kurserne, men kurserne skal jo afholdes senere. Men det er bare for at forstå forsvarsministeren ret. Når nu forsvarsministeren, man disponerer på tværs i forsvaret, at der er brug for flere penge til rengøring ude på den enkelte kaserne, så opgør man ikke, når man siger, hvor mange penge skal der ud decentralt, så opgør man så ikke, hvor mange penge, der decentralt er sparet, for eksempel i forhold til, at folk har arbejdet hjemmefra, så det ikke har, man ikke har brugt penge i kantinen eller på kantinedrift, eller i de perioder, folk har været hjemsøgt, der har man jo ikke haft de samme rengørings. Altså, man har ikke simpelthen lavet det der, som man har i hvert fald lavet den kommune, hvor jeg har siddet i, hvor man har trukket til og trukket fra, og så ud fra det opgjort, hvor mange penge ekstra, der skulle bruges. Man kigger kun på, hvad skal der bruges ekstra, og så opgør man overhovedet ikke den anden del af ligningen, som jeg vil sige er meget lavpraktisk, og som jeg vil mene, i hvert fald de steder, jeg kender til, der laver man da den øvelse. Altså, det gør man simpelthen ikke i forsvaret. Jamen det er fordi, der er rammestyring på Forsvarsministeriets område. Det er jo den økonomimodel, der bliver brugt. Det ved ordføreren også godt, i og med, at han har deltaget i forligskredsmøderne. Så altså, der er jo rammestyring, og derfor er der ikke den her opgørelse på hvert enkelt skrivebord, hvor der er tørret ekstra af over for, om der så er lavet mere vedligehold udenfor eller andet. Men det betyder vel bare, at det kan godt være, at der er lavet en lokal vurdering. Men det er ikke sikkert, at forsvarsministeren har set den, at man har flyttet fra det ene til det andet. Er det ikke det, vi diskuterer? Altså jo, det er slet ikke noget, Forsvarsministeriet er ind over. Altså det er rammestyring, og eksempelvis altså, på facility management, der giver det sig selv, at i og med, at der har været færre medarbejdere inden, så har der til kantinedrift været færre udgifter, hvor der til rengøring så har været flere udgifter. Og det er ikke noget, at Forsvarsministeriet sidder og nikker af. Christoffer Melton. Nej, men hvis der nu var et område, hvor man skulle kompenseres, fordi der har været ekstra udgifter internt i forsvaret, og der er rammestyring, beder man så ikke den afdeling,
der har behov for et tilskud i forhold til sin ramme, om at melde ind, hvad har mere og mindre forbrug været, eller siger man bare, hvad har I brugt ekstra på grund af corona, og så giver vi jer penge uden at spørge dem, hvad har I brugt mindre på grund af corona? Altså det er jo det, forsvarsministeren beder finansudvalget om. Det er jo at sige, at vi har haft de her ekstra udgifter, men vi vil ikke oplyse, eller kan ikke oplyse, hvad vi har haft af mindre udgifter. Og det kan man sige, det er jo en meget, meget, kan man sige, speciel måde at lave økonomistyring på, fordi det gør jo, at man får lavet en tillægsbevilling, uden at man ligesom får taget stilling til, om der har været sparet nogle penge. Det vil sige, jeg har bare ikke været, hvad hedder det, jeg har ikke selv personlig kendskab til, at man har nogensinde har gjort det andre steder. Men altså, er det fordi, nu svarer forsvarsministeren jo, hr. Troels Lund Poulsen, at man ikke kan opgøre de her ting. Er det fordi, man ikke kan opgøre de her ting? Vil ministeren lægge hovedet på blokken, at det kan man ikke opgøre, eller er det fordi, ministeren ikke vil spørge efter de her tal? Forsvarsministeren. Ja, nu tror jeg, at debatten bliver blandet sådan lidt sammen. Fordi vi taler om et aktstykke, som jo er de opgaver, der er lavet for andre ministerier, der har rekvireret den her hjælp. Og så taler vi om en generel opgørelse inden for Forsvarsministeriets område, hvor man har rammestyring, og hvor man derfor kan flytte rundt på tingene internt. Så jeg tror, det er vigtigt, at vi lige holder tingene adskilt. Aktstykket handler om de opgaver, man bliver bedt om at løse i relation til covid-19 fra andre ministerier, og det her med, hvad har corona haft af betydning internt på Forsvarsministeriets ramme, det er noget andet. Det er noget andet. Og i forhold til svaret til Troels Lund Poulsen, så sagde jeg netop, at jeg vil gerne gå tilbage og spørge, hvad vil det kræve af ressourcer at begynde at gå ind i rammerne og spørge ind til, hvad der er lavet af disponeringer. Altså, hvor har det kostet flere penge, og hvor har det kostet færre penge? Jeg mener bare ikke, det har nogen betydning for aktstykket. Altså, aktstykket handler jo om at kunne understøtte andre ministerier, som har ansvaret for covid-19, og hvad end at hjælpe dem med eksempelvis test og vacciner og andet. Så det er jo det, som jeg forstår, at Venstre ikke ønsker at stemme for, før der er lavet det andet regnestykke. Det tror jeg faktisk ikke, Venstre har sagt. Der er blevet sagt, at der er blevet stillet spørgsmål til det, men uden opsættende virkning, så det har vi ikke konkluderet på. Mogens Jensen, og så går vi tilbage til... Ja, tak for det, fordi jeg synes, og det tror jeg også kan hænde sig for dem, der sidder måske og kigger med på det her samråd, det er lidt svært at finde ud af helt præcis, hvad det er, Venstre vil her med sine spørgsmål. Jeg synes, det bliver meget proces, og jeg forstod det da forhåbentlig sådan, som så også formanden lægger op til her, at Venstre ikke stiller spørgsmålstegn ved, at der har været konkrete opgaver, som Forsvarsministeriet har løst under covid-19, og som kræver nogle ekstra bevillinger. Altså opgjort til de her 101,4 millioner kroner. Det er jo hjemmeværnet, som har brugt de fleste af pengene på at løse covid-19 opgaver. Og herunder jo altså også Beredskabsstyrelsen, flyværnet, eller flyvåbnet, søværnet og hæren, som de tre, eller som de vigtigste. Og det, mit spørgsmål lidt går på, det er, at gælder der ikke nøjagtigt det samme forhold for den her bevilling på Forsvarsministeriets område, som der gør for den bevilling, der er givet til selvsamme formål, for eksempel på politiets område. Er det ikke to identiske aktstykker, og hvor Venstre altså har valgt at stemme for den ene, men nu stiller spørgsmålstegn i forhold til at stemme for den anden, som har nøjagtigt samme udgangspunkt, og som jeg forstår det, så vil det samlet mere eller mindre forbrug for 2021 blive lavet i forbindelse med årsregnskabet, som det jo også er normal praksis, at man gør i virksomheder og organisationer. Så det mit spørgsmål egentlig er til forsvarsministeren, det er, at det her ikke det aktstykke, der ligger her om mere udgifter, som forsvaret har løst i forbindelse med covid-19, identisk med det, der for eksempel er fremlagt for politiets område, er det ikke to fuldstændig identiske sager, men hvor jeg altså kan konstatere, at Venstre stiller spørgsmålstegn ved det ene og ikke det andet. Glad for, at Venstre tilkendegiver, at de vil stemme for det her aktstykke. Det synes jeg selvfølgelig er vigtigt. Ja, og det vil jeg også starte med at sige, at det vil jeg da gerne takke Venstre for. Det er jeg rigtig,
rigtig glad for, og det gør jo også, at vi kan komme videre. Som sagt er I altid velkommen til fra venstre side og stille spørgsmål. Det synes jeg er helt reelt. Men så til spørgsmålet. Det er helt korrekt, at det her er fuldstændig identisk med politiets område, og hvor der jo også har været udgifter, der er gået op og gået ned. Det er nogle andre opgaver, der har været løst. Det tror jeg også, man kan se på kriminalstatistikkerne. Hvis man kigger på den almindelige drift, og til gengæld så bare aktstykke, så ligner det til forveksling det her, hvor politiet også er blevet bedt om at løse nogle opgaver, som de ikke normalt løser. Tak for det. Troelsen Poulsen. Ja, tak for det, og også tak for spørgsmålet fra Mogens Jensen. Nu er jeg jo ikke i stand til at svare på det spørgsmål, for jeg er ikke minister. Og det er jo heldigvis sådan, at det er jo ministeren, der svarer her i Finansudvalget. Ja, det er jo interessant, at ministeren skal svare på, hvad Venstre mener. Det, selvom man kan sige meget om ministeren, så er man i hvert fald ikke i stand til det. Men hvorom alting er, så synes vi sådan set, det er helt naturligt, at man tillader sig at stille spørgsmål til aktstykker. Det har der sådan set også været en god tradition for under andre regeringer og andre oppositioner. Og selvom det kan være trist nogle gange, så er alle jo glade for at få lov til at svare på spørgsmål. Det ved jeg også, Mogens Jensen altid har været, da han var minister. Men lad mig så bare spørge om en konkret ting, hvor der står indkøb af antigentest på 100.000. At vi er langt nede, om man så må sige. Og hvad er det, de antigentest så er rekvireret til? Hvad er det for en myndighed, som man så har betjent sig af? Fordi det fremgår jo ikke af aktstykket. Forsvarsministeren. De er blevet brugt til at teste. Jeg tror gerne, vi vil svare på skrift uddybende på, hvem det konkret er, der er blevet testet med de her test. Men jeg kan sige så meget, så de er blevet brugt til at teste. Troelsen Poulsen. Jo, men det kan man godt sidde og gøre så vidt i år. Men altså, nu sidder Mogens Jensen jo og argumenterer for, at man arbejder som entreprenør for andre. Og det er jo også rigtigt. Det er det, der står i aktstykket. Men så lige præcis her, der står der ikke noget om, hvad det er. Og jeg spørger bare om, hvem er det så, der har bestilt de her ting? Jeg er med på, at de der antigentest er blevet brugt, og de er højst sandsynligt også blevet brugt af forsvarspersonel. Men hvad er årsagen til, at det ikke kører under den almindelige drift? Det er sådan set det, mit spørgsmål går på. Forsvarsministeren. Ja, altså jeg tror egentlig, at det er bedst at svare på skrift på det spørgsmål. Så kommer der et uddybende spørgsmål, eller uddybende svar, og det lyder til, at spørgeren gerne vil have mere uddybende om det her. Men som jeg forstår det, har det været brugt i forbindelse med, at man har støttet andre myndigheder, og det er den relation, der skal ses. Men lad os få et skriftligt spørgsmål på det, så svarer vi gerne. Troelsen Poulsen. Jamen altså, går det ud fra, at når man kommer her og skal forklare om det her aktstykke, man så er i stand til at svare på det. Altså nu har man lige siddet med den socialdemokratiske ordfører og hånet Venstre for, hvorfor vi ikke bare siger ja til det her. Og så er man ikke engang i stand til at svare på noget så banalt som 100.000. Forsvarsminister. Altså, jeg tror egentlig, det er fair nok at svare på skrift på, hvem det konkret er, der så er blevet testet, hvem der har fået de her konkrete test. Nu er vi nede på et så lavt detaljeniveau, så jeg synes, at det er bedst, at vi svarer på skrift på det. Christoffer Aagaard Melsen. Nej, ja, det var en opfølgning til os, ministerens lidt, hvad hedder det, nedladende kommentar før, men vi sidder jo og kigger ind i et forsvar, hvor økonomien sejler. Og derfor synes jeg, om man så synes, at de her penge eller ej, hvordan de skal bruges, så synes jeg, at det er et helt fair spørgsmål at stille. Kan ikke prøve at opgøre, hvad der har været mindre udgifter i forsvaret, så vi kan begynde at grave os ned i, hvor er det skrider. Altså, det er jo ikke ret let at få noget ud af forsvarsministeren, hvorfor der mangler de her 500 millioner, og derfor er vi bare interesseret i at blive klogere på økonomistyringen i forsvaret, hvilke bevægelser er der frem og tilbage. Også i forbindelse med, at det er jo også interessant at vide for os, når man har udskudt en række uddannelser, for eksempel, som er afgørende i forhold til, at vi kan få de her kapaciteter i forhold til NATO's styrkemål, så er det jo afgørende for os at vide, hvad har der været mindre bevægelser, vi kan regne med, men så kan bruge de kommende år til at komme i mål med vores styrkemål, nu når det er både, at de her kapaciteter, vi har aftalt, vi skulle opbygge i forhold til NATO, de skrider,
økonomien skrider, så synes jeg, det er helt naturligt og helt fair, at vi prøver at få nogle svar på, hvad der er op og ned i forsvarsøkonomi, og jeg synes, det er ærgerligt, at det skal blive sådan en lidt nedladende tilgang til hinanden. Jeg synes, det er helt fair, at vi gerne vil lidt mere i bund med, hvad der er op og ned i forsvarsøkonomi. Og ligesom det er interessant, og ligesom at forsvaret selvfølgelig skal have penge for mere udgifter, man har haft, hvis det er for at hjælpe andre myndigheder, så har vi jo også en diskussion, vi bliver nødt til at have om, hvordan vi får styr på forsvarets økonomi, så vi kan sikre, at vi lever op til det, vi har lovet hinanden i forliget i forhold til at leve op til for eksempel de krav, der er fra NATO. Og en del af det, det er jo, hvordan får vi finansieret alle de her udskudte uddannelses- og øvelsesaktiviteter, der er gået tabt, fordi forsvaret har bidraget på andre områder. Så det er jo bare mere en kommentar til forsvarsministeren. Jeg håber, at vi kan få en ærlig debat om, og det er fair. Og gerne vil vide lidt mere om forsvarsøkonomi, når vi er ud af det blå for at vide, at der mangler 500 millioner, så bliver man jo lidt nysgerrig på, hvordan forsvarsministeren går til økonomistyring. Altså, det aktstykke, vi har på i dag, handler om nogle midler, som skal bruges til at håndtere ekstraordinære opgaver i forbindelse med covid-19. Det er jo Venstre og alle mulige andre partier, står det jo rigtigt frit for at diskutere, hvordan er økonomistyringen generelt? Hvad er økonomien i forsvarsforliget? Man må også forvente, at forsvarsministeren ved årets slutning ligesom kan lave den. Jeg vil spørge, hvorfor vi vil have det oplyst. Nej, der er ikke nogen her, der spørger om noget. Det vi bare siger, det jeg siger som formand for udvalget er, at det vi diskuterer i dag er aktstykket. Og nede i forsvaret kan der være mere udgifter på nogle områder, mindre udgifter på nogle andre områder, og det kan sagtens være, der er en diskussion om, hvorvidt der er styr på forsvarsøkonomien, altså forsvarsaftaleøkonomien. Det er bare ikke det, vi diskuterer i dag. Og derfor er vi lige nødt til at holde fokus på det, og så er det selvfølgelig oplagt, at Venstre meget gerne må forfølge det andet spor parlamentarisk. Det stiller forsvarsministeren, går jeg ud fra, op til, men det er bare ikke lige aktstykkerelevant. Så de ting, der er aktstykkerelevante, er dem, vi fokuserer mest på i dag. Troels Lund Poulsen. Nå, undskyld, forsvarsministeren. Jamen, men jeg bliver også nødt til at sige, altså når spørgeren siger, at økonomien sejler, det billede kan jeg ikke genkende. Det billede kan jeg ikke genkende. Der er et overskud på anlægskontoen, men på driftskontoen, fordi at der har været grundlæggende et forlig, der er skruet skævt sammen, så alle investeringer på anlæg kommer til sidst i forliget, mens man ikke har sat penge af til eksempelvis indkøb og alt det juristeri, der skal ligge bag indkøb. Så er det, vi kigger ind i, at der forventet, vi ved det ikke nu, men forventet kan være den her ubalance. Og det er da netop at have styr på økonomien. Det er da netop at have styr på økonomien og adressere, at der kan komme nogle udfordringer. Men jeg er fuldstændig enig i, at den diskussion må vi jo så tage på et andet tidspunkt, for det lyder ikke til, at spørgeren har forstået og hørt, hvad der rent faktisk er blevet fortalt på forligskredsmøderne, fordi der jo ikke, det sejler jo ikke på Forsvarsministeriets område, når det handler om økonomistyring. Tværtimod er der jo kommet et godt overblik over det, og det er baggrunden for, at vi allerede nu er i stand til at sige, at der er nogle ubalancer, som vi bliver nødt til at finde løsninger på. Men tilbage til aktstykket, så er det altså en anden diskussion. Det handler om håndtering af covid-19, og at der er nogle andre ministerier, der har bedt Forsvarsministeriet om assistance. Det stiller Forsvarsministeriet gerne op til, og jeg er stolt over de folk fra Beredskabsstyrelsen, Forsvaret og Hjemmeværnet, som hjælper de andre myndigheder, og det er det, som finansieringen her drejer sig om. Tak. Jeg forstår også udmærket, at forsvarsministeren føler sig kaldet til at svare på de spørgsmål, men det er en diskussion, jeg er nødt til at sige, som ikke handler om det her aktstykke, og det her aktstykke skulle meget gerne tiltrædes af et finansudvalg inden nytår, og derfor er vi nødt til ligesom at have respekt for, at vi også snart skal ned og stemme og fokusere på det, der er aktstykkets indhold i dag. Troels Lund Poulsen. Tak for det. Nu diskuterer man jo ikke med formanden, men bare for at det er klart, så vil jeg bare sige til formanden, at det var forsvarsministeren selv, der begyndte at tale omkring forsvarsøkonomi i en besvarelse af et spørgsmål til mig. Så kan man jo fint som formand forsøge at sige, det må vi ikke snakke om, men når forsvarsministeren selv vælger at tage det op, så er udvalgsmedlemmerne helt opmærksom på, at så kan man også forfølge det spor. Jeg har så annonceret, at vi kan vende tilbage til uendelige samråd med forsvarsministeren, og det kommer vi til, for vi deler ikke det billede af, der er styr på økonomien. Vi er af den opfattelse, at det er en stor rodebutik i forsvarsministeriet, hvad enten forsvarsministeren mener det ene eller andet. Nå, men tilbage til mit spørgsmål fra tidligere. Hvad er det for en myndighed, der har bestilt de der antigen-test? Tak, og nej, det er selvfølgelig rigtigt, men jeg tror også, at spørgeren godt kunne høre, at jeg også indskærpede over for forsvarsministeren, at vi ikke ville høre på den diskussion lige nu. Så til spørgsmålet omkring antigen-test, forsvarsministeren. Ja, det,
så vidt oplyst er det Styrelsen for Forsyningssikkerhed, der i relation til testcentrene har rekvireret dem. Tak for det. Troels Lund Poulsen. Så de 100.000 dækker altså over, at det er en anden myndighed, der har bestilt nogle antigen-test i forsvaret. Jeg tror, vi må vende tilbage på skrift med de der meget detaljerede spørgsmål til, hvem der præcist har bestilt de konkrete test. Og jeg synes, det er helt reelt at spørge til, men det tror jeg, vi lige bliver nødt til at grave lidt dybere i. Jeg tror, der er forståelse for, at jeg som forsvarsminister ikke har et præcist overblik over, hvem der har bestilt de konkrete test, og hvem der er blevet testet med de konkrete test, og hvem der har betjent de konkrete test. Stem, Troels Lund Poulsen. Altså, jeg har ikke spurgt om, hvem der er blevet testet. Det er noget, forsvarsministeren trækker ned fra luften, som så meget andet. Og jeg er heller ikke interesseret i at vide deres testresultat, kan jeg sige. Men det er jo fordi, når man i det her aktstykke skriver, hvad det er for nogen, der har rekvireret det. Det står der jo, kan man sige, for de flestes vedkommende. At hjemmeværende har arbejdet for den og den myndighed. Flyvevåben har givet støtte til Styrelsen for Forsyningssikkerhed. Søværende har gjort det. Her har gjort det i forhold til skandalen omkring mink. Der står så ikke skandalen om mink, men afløb af mink. Så er det bare, jeg spørger, hvad er det, der ligger nede i maven på det? Og det er sådan set ikke, fordi jeg skal have en detaljeret opgørelse over, hvem der er blevet testet. Det var ikke det, jeg spurgte om. Det var mere bare, hvem der var bestillende myndighed. Ja, det svarer vi meget gerne på skriftligt. Jeg tror, der er forståelse for, at jeg ikke har det komplette overblik over, præcis hvem det er, der har rekvireret de konkrete test. Tak for det. Mogens Jensen. Ja, og nu synes jeg da lige, vi skal huske, at hele arkitekturen, den økonomiske arkitektur omkring nuværende forsvarsforlig, det blev jo lavet af Venstres forsvarsminister Claus Hjort Frederiksen. Det synes jeg, vi skal have med her i dag også. Men det, jeg vil spørge ministeren om, fordi det, der jo er samrådsspørgsmålet her i dag, det er, om ministeren vil redegøre for henholdsvis mere og mindre udgifter på Forsvarsministeriets område som udgangspunkt for diskussionen af selve aktstykket her. Og der vil jeg bare have forsvarsministeren til at bekræfte, om det gælder for det her aktstykke, som det gælder for andre aktstykker, hvor man er kommet her og bedt om ekstra penge, at det samlede mere og mindre forbrug for 21, det opgør man først i forbindelse med årsregnskabet i starten af det nye år. Altså, det gælder sådan set generelt, at det er den måde, man gør det på i ministeriet. Så det er ikke særligt for forsvarsområdet, at man gør det. Det vil jeg godt bede ministeren om at bekræfte, for det lyder som om, at det sådan er helt særligt på forsvarsområdet, at man gør det på den måde. Forsvarsministeren. Jeg kan bekræfte, at Forsvarsministeriets område ikke adskiller sig fra de andre områder, der er blevet behandlet her i udvalget, hverken når det handler om aktstykke og de ekstra udgifter, der er i forbindelse med corona, eller når det handler om den generelle økonomistyring. Tak for det. Så er det Troels Lund Poulsen. Tak for det. Det er rigtigt. Det gamle forsvarsforlig, som er det nuværende, blev lavet i en bred politisk enighed, hvor Socialdemokratiet også deltog meget bekendt. Men det vender vi tilbage til. Jeg tænker, at der må svares på de spørgsmål, jeg har stillet skriftligt. Og jeg er blot ked af, at de der 100.000, man ikke kan sige, hvad det er for en myndighed, der er bestilt. Det tror jeg sådan set, man var forberedt på, når man kom her i Finansudvalget. Tak for det. Så er det Christoffer Aagaard Melsen. Ja, altså det er jo bare sådan lige et spørgsmål. Jeg har jo ikke til daglig, men når forsvarsministeren siger, at forsvarsområdet ikke adskiller sig fra andre områder i forhold til økonomistyring. Altså er der andre områder, hvor man her op til jul har fundet ud af, at der mangler akut 500 millioner til næste år, som har været herinde. Altså der må vel være en forståelse for, at når der er et område, hvor vi lige pludselig efter en blank revisorpåtegning sidste år, hvor der stod alt var godt, både i forhold til forliget og i forhold til økonomien, det er noget, vi har fået bekræftet løbende henover lige pludselig,
finder ud af, at der mangler 500 millioner til næste år, så må der vel være en forståelse for, at man stiller lidt mere spørgsmål i forhold til et område, hvor det står så grelt til, end man gør for et område, hvor der ikke er lige er blevet fundet ud af, at man mangler 500 millioner. Altså, kan ministeren ikke godt genkende, at der er lidt større udfordringer på forsvarsområdet, end der er på nogle af de andre områder, hvor vi har behandlet aktstykker? Det aktstykke, vi behandler her, handler om en anmodning om 101,4 millioner til nogle ekstra udgifter. Den diskussion om, hvorvidt der er overskud eller underskud på Forsvarsministeriets budget, den vil jeg henstille til, og jeg er med på, at både forsvarsministeren og Venstres medlemmer har talt ind i den, så der er ikke nogen, der er mere skyldige end andre, men det vil jeg henstille til, at vi tager på et andet tidspunkt. Forsvarsministeren. Ja, altså det er jo lidt svært ikke at svare, men jeg tror simpelthen, der må være noget, som spørgeren har misforstået. Fordi før sagde spørgeren, at økonomien sejler, og nu siger spørgeren så, at der mangler en halv 500 millioner kroner, og det er ikke korrekt. Det er ikke korrekt. Vi kigger ind i en ubalance, og det er jo netop baggrunden for, at den er adresseret allerede nu, men der mangler ikke 500 millioner kroner. Der er overskud på anlæg, men en udfordring på drift, og det er også blevet adresseret over for spørgeren. Giver det anledning til yderligere, Christoffer Melson? Nej, jeg synes ikke, der blev svaret på spørgsmålet, men sådan er det. Men der må man jo så give formanden skylden for, at det bliver i et andet samråd, som allerede faktisk er annonceret. Der bliver sendt spørgsmål over på skrift i forhold til det konkrete. Ja, Troels Lund Poulsen. Altså, ja, der vil blive stillet på yderligere skriftlige spørgsmål, men der er jo ikke nogen grund til at også stille det skriftlige spørgsmål, der nu har, kan man sige, nævnt og stillet fem gange uden at få et svar. Det går ud fra, at I selv oversender en forklaring på. Vi skal nok sørge for i sekretariatet, at der bliver fulgt op på, at der bliver svaret på det. Tak for det. Så siger vi tak til forsvarsministeren. Og samrådet er afsluttet.